I'm in Sydney, bitch. Så siger vi velkommen til Sydney, a.k.a. King's Cross, a.k.a. Victoria Street nummer 200. Det er sgu herinde, vi huserer. Der har vi Jason Mraz her. Jason Mraz, ja. Velkommen til MTV Cribs. For Vi skal nu ind og se vores hus, som er det her. Victoria Street nummer 200. I midten af King's Cross i Sydney. Kom kun nærmere. Det gør vi så. Træder direkte ind i stuen. Og Sille er i gang med Philadelphia. Der er brændt fingre. Må brænde sine fingre. Stærkt, Sille. Ja, Nå. du må ikke finde den fingerstrøm, der kommer en vabel. Ja, det kan man ikke se. Men den er der. Den er god nok. Hun lyver ikke. Vores juletræet. Tag ej fejl. Det er ligesom det, vi skal bruge i morgen. Overmorgen. Ja, Jakob kan ikke. Jeg kan ikke. Det er den 22. i dag. Jeg hedder ikke Jacob, jeg hedder Jason. Undskyld, Jason. Tak. Yes. Ja, og det her det er så vores stue. Vores stue med en stol og en sofa og et bord og Og et HD-TV. tv og en DVD og en pejs uden pejs, skulle jeg sige. Det er meget cool. Og lidt opvask, som burde være væk. Ja. Ikke, drenge? Ikke drenge. Ikke Sille. Ikke Kasper og Silles, men Nej, Jakob selvfølgelig. og Andreas'. Jamen, kom med. Tak for Vores spisestue. Det er stue. Vi har ikke glasbord og nogen stole. Vores køkken. Den har det hele. Ovn. Opvaskemaskine. Opvasker. Elhætte og Det der. kogeplader. Mikroen, der ikke virker. Mikroen, der ikke Men den er virker. der. Eller jo, den virker. Den varmer bare ikke. Ja. Så Men det er sådan fint nok. køleskab. Vi kan se, hvad det indeholder. Er I klar? Er I klar? Ship it. Ingenting. Der er lidt kød. Jeg er ret glad for Ja, lidt kød. Og lidt is. Vi vil lige se, hvad der er tilbage i den is. Se det her. Ingen overraskelse, næsten kun vanilje. Ja, Lidt lorteis. den kedelige smag. Ja. Lidt frugt, lidt vand, lidt Philadelphia. Ja. Og noget juice. Burde nok have lidt snart. Noget dejligt sodavand. Ginger Awesome. ale. Og så Så har vi... den her, den kører nærmest døgndrift. Vasker sådan 10 gange om dagen eller sådan et eller andet. tør vi det der. Så Præcis. hænger på hovedet af en eller anden grund. Det er meget cool. Og det er så vores terrasse, Ja, eller hvad man kom kan med kalde det. Det er sgu vores terrasse, vores lille baghave her. Det er tropisk. Med Det fede ved vores baghave, det er her, at vi har 2 toiletter her i huset. Det ene, der skal man gå op ad trappen. Hvis man ikke gider det, så har vi sgu da et udendørs toilet. Og derfor gider man altid vente på, at det bliver ledet ovenpå, så vi nok Præcis. kan regne ud. Men der er sgu også bad derinde. Ja, hvis man gider. Men Men det virker. ikke nogen, der har prøvet lykken endnu. Jeg har prøvet toilettet, men det er så cool. Ja, uheldigt. Ja, så har vi en lille ekstra udendørs sted. Okay, jeg kan ikke komme ud til jo. Ja, det der med løbet. Sådan der, ikke? Det kan vi ikke rigtig bruge til noget. Nej, den er ikke sjov. Men ja, det har vi også. Sådan der, så går vi videre. Blæser, ej, jeg får glemt. Nej, det bliver selvfølgelig vigtigt. Når man ikke har nogen aircondition. Den stejle trappe op til vores 3 soveværelser. Toilethavet. Og Wang han er i gang. Hvad så Wang? Ja, det her vi Ja, der er et lille bad. der bygger Skal vi lige få noget lys en gang? på hver sin måde. Sådan der. Der. Så er der også et toiletfysisk der, så man kan have sine ting der. Ja. Præcis. Så er der det ene soveværelse, det bruger vi også som træningssted, som vi kan se på alle de der elastikker sådan her foran spejlet, ikke? Så er det dufter rimelig klamt nogle gange. Ja, det må man sige. Og det er sådan, at her i huset, hver tredje dag, der trækker vi lodder om, hvem der får værelsen. Vi har 3 soveværelser. Det ene er enkeltmandsseng, og det andet, de 2 andre er dobbeltseng. Så der er 2, der deler den ene dobbeltseng, og en, der har den anden dobbeltseng, og en, der har enkeltsengen. Og det trækker vi så lodder hver tredje dag. Lige nu er det Wanger og mig, der sover herinde. Og det er mig, der råder derovre. Ja. Så det er great. Lidt udsigt op til naboerne, hvis der er. Det kan være lidt nøjere at tænke på, at de kan dogge ind ned her. Ja, det er lidt Brooklyn-agtigt, det vi lever i. Ja, præcis. Nå, kom med ned ad den lange gang.
Lange gang. Så er der Silles. Sildes soveværelse Midlertidig værelse. med alle Kaspers ting Ja. inde i. Nej, ikke det der ruder. Det kan jeg ikke. Kan jeg ikke Du noget skal til. få finesserne med. Revnerne i væggene og Nå, sådan det kommer. Så det sidste. Master bedroom. Hvor undertegnet selv sover for tiden. Selv. Selv. I har overtaget Wangs plads. Ja. Med udsigt. Jeg ved ikke, om man kan åbne det her. Det kan man. Ja, hvis man lige passer på, så kan man Så godt. kan I Du skal lige få et view på. Ja, det er så her. Så kan vi se noget af gaden her. Og der ligger en Mr. Lækker derovre. Det er meget hyggeligt. Og vi kan se... Hvad er det? Det er ikke noget pragteksemplar. Nu er der lige en mand, der stopper nede foran der. Han har ham på til. Så er vi også ret glade for sådan, selve huset rundt omkring. Det er et vedligeholdt hus, som I kan se her. Der er kun meget mange... Nej, det kan man ikke sige. Men der er mange revner. Der er rigtig mange revner. Jeg kan se det her. Vi har desværre ikke gemt nogen kakelakker, men dem har vi også fanget et par stykker af. Vi har bare spist den. De er proteinrige. Awesome. Yes. Nu har I set det hele. Det var, wow, MTV Cribs. Fra Sydney Down Under. På Sydney Down Under. Vores boligblok nummer 2 for nogen, nummer 3 for andre. Så, yours truly. Jason Mraz. Goodbye, Jason. Vi ses. Og de andre, som nu er væk. Ja, de er ikke vigtige. Det er mig, der er Jason, jeg er væk.